skildpadde. Morten og grankoglekastet. Okay, Morten. Nu giver jeg op. Hvad har du gang i? Jeg øver mig i stenstabling, mor. Det er min nye yndlingsleg. Man skal stable stenene og lave det højeste tårn. Men jeg har kun frugt til det nu. Bjørn og jeg er ved at blive gode til det. Tada! Flot, ikke? Bjørn er endnu bedre. Ups, jeg må afsted, så jeg ikke kommer for sent. Jeg håber, det bliver en sjov dag. Det kan ikke blive andet, når man leger stenstabler. Kom nu, prøv en gang til. Hej, Bjørn. Er du klar til en omgang stenstabler? Åh, hej, Morten. Se lige den sjove leg, som kaninen har fundet på. Den hedder grankoglekast. Man skal prøve på at rulle bolden hele vejen forbi grankoglen til medspillerne på den anden side. Man må ikke vælte den. Lyder sjov. Okay, Bjørn, lad os spille stenstabler. Kan vi ikke gøre det senere, Morten? Det her er virkelig sjovt. Du burde prøve. Hey, venner. Tjek det her skud. Sejt. Wow, kanin. Godt gået. Haha. Jeg scorede. Prøv et skud, Morten. Du vil helt sikkert kunne lide det. Okay, så prøver jeg. Du har ret. Det var sjovt. Okay, lad os lege nu. Du og jeg. Hold nu op. Du prøvede jo slet ikke. Prøv at skyde for alvor denne gang. Ja, prøv at skrue den lidt. Okay. Mener du sådan her? Morten, er du okay? Ja. Tændbold var nok lige lovligt skruet, ikke? Ja, den havde nær skruet Morten lige i gulvet. Ikke spor sjovt. Åh, det var da lidt sjovt. Undskyld, Morten. Vi grinte ikke med vilje. Nej, kom nu. Prøv at skyde igen. Det skud gælder ikke. Nej, den leg er kedelig. Kom nu, Bjørn. Lad os spille stenstabler, som vi plejer. Jamen, jeg vil gerne spille grankoglekast. Jeg synes, det er vildt sjovt. Nå, men jeg vil spille stenstabler. Han kunne vist ikke lide den leg. Din tur, Bjørn. Okay, se her. Det ser ud til, at jeg må spille stenstabler uden Bjørn. Wow, Morten. Er du ved at bygge en borg? Hej, snegl. Det er ikke en borg. Det er et tårn. Det er en leg, der hedder stenstabler, som jeg leger med Bjørn. Hvordan kan Bjørn lege stenstabler helt derovre fra? Bjørn leger med kanin. Jeg er alene i dag. Må jeg være med? Fed idé. Yeah. Hvis Bjørn kan lege med andre, så kan jeg vel også. Okay. Hvad skal jeg gøre? Vi skal lægge flere sten på toppen. Sådan en... Rul. Wow, det var fedt. Godt har du gået. Så tæt på. Snegl, det er så pænt af dig at spille stenstabler med mig. Helt i orden, Morten. Det er en fornøjelse. Hvorfor råber jeg? Jeg er der næsten. Nej. Så tæt på. Ja, stenstabler er et fedt spil. Jeg ved ikke, hvorfor Bjørn ikke vil spille det med mig mere. Det er et godt spil for bedste venner at spille sammen. Wow, snegl, det går jo rigtig godt. Morten, gider du at hjælpe? Jeg har brug for hjælp nu. Nå, men det kan være lige meget, for jeg har det rigtig sjovt uden Bjørn. Du er god at lege med, snegl. Ja! Nej! Undskyld, Morten. Jeg ødelagde det. Vi må lave et nyt tårn. Morten? Yep. Der er ikke noget så sjovt som at spille stenstabler med en god ven. Hvorfor er det godt? Godt gået, hva'? Snegl? Hvad? Kom nu, kast mig! Okay! Yeah! Woohoo!
Altså, det var sjovt. Du er perfekt, det var i snejret. Morten, du skal sparke til en bold, ikke en sten. Sten går ondt. Det ved alle i verden da. Bæver har ret. Stenfodbold er ikke nogen særlig god leg. Faktisk så legede jeg stenstabler. Det er min og Bjørns leg. Vi finder sten og bygger et højt tårn med dem. Stenstabler? Det lyder rigtig sjovt. Ja, hey, må vi ikke godt lege det med dig, Morten? Okay. Først skal vi have sten. Bare rolig, Morten. Jeg er god til at bygge. Vi rejser det tårn på ingen tid. Jeg stabler stenene, og Morten, du finder stenene i præcis den her størrelse. Jamen, jeg... Husk det nu. Ikke større og ikke mindre. Præcis som den. Jeg vil også have noget at lave. Okay, gås. Du kan være tårnforskynderen. Du skal sørge for, at tårnet bliver rigtig pænt. Tårnforskynder? Altså... Tårnforskynder? Det lyder vigtigt. Tak, bæver. Det er altså ikke sådan med en leg. Skynd dig nu, Morten. Vi skal have sten. Tårnet bygger jo ikke sig selv, ved du nok. Hvor de fine. Virkelig flotte. Sådan spiller Bjørn og jeg det ikke. Du, Morten, hvad sker der nu i legen? Det der er legen. Man skal bygge en stabel sten, uden at den vælter. Okay, jeg har bygget den rigtig solidt. Se, den rukker sig ikke. Jeg vil vædde på, at vi tre ikke kan vælte den. Kom, vi prøver. Fedt. Et smukt og virkelig solidt tårn bygget af markerne, gås og bæver. Hvad? Og også dig, Morten. Hvad leger de mon derovre? Det der? Det er bare en dum leg. Lad os give det en chance, gås. Men hvis der er hold, så skal du være på mit, okay? Kommer du, Morten? Nej, jeg skal hvile mig efter at have samlet alle de sten op. Okay. Hej, drenge. Hey, vi spiller grænkortekast. Det er det fedeste spil i hele verden. Yep. Hey, fedt tårn, Morten. Det har bæver og gås bygget. Jeg plejer at lege stenstabler med Bjørn, men det er forbi. Hvorfor? Hvad er der sket? Kan du ikke se det, Rev? Din bedste ven Kanin og min bedste ven Bjørn er pludselig blevet bedste venner. Hey, Kanin. Hvem er din bedste ven? Det er du, dumme. Hvad? Har Kanin to bedste venner? Hey, Bjørn. Hvem er din bedste ven? Den var da nem, Morten. Okay, Kanin. Min tur. Jamen, hvis Kaninen er din bedste ven, hvorfor spiller du så ikke med ham? Vi kan da ikke gøre alting sammen. Det er kedeligt. Nå, har du lyst til at lege en ny leg med mig? Jeg fandt på den her til morgen. Det hedder Bladhop. Kom. Okay. Det er let at lære. Man skal hoppe ind i midten, uden at røre bladene. Og så skal man tage en sten, lægge den på hovedet, og hoppe tilbage, uden at tabe den. Ups! Det lyder sjovt! Kom så! Yeah! Bladhop er vildt sjovt, Rev. Ja, gås! Godt gået, gås! Super godt gås! Du klarede det! Jeg klarede det! Hurra! Woo! Jeg klarede det! Ved du hvad? Jeg har det sjovt uden Bjørn. Jeg kan godt lide at lege med dig. Jeg sagde det jo. Det er sjovt. Så måske vil Bjørn bare lege den nye leg med Kanin, fordi det er sjovt? Nogle gange har venner forskellig smag. Vi er jo ikke ens. Nej. Hej, venner. Velkommen. Ja, jeg troede, vi ville vinde, indtil Bjørn lavede det fantastiske skud. Jeg var bolden. Så du det, Morten? Så du det? Hør lige. Jeg var lidt vred på et tidspunkt. Jeg troede, min bedste ven ikke ville lege med mig mere. Så det var det, der var i vejen? Jeg forstod ikke, hvorfor du ikke ville spille med os. Morten,
Jeg er din bedste ven. For evigt. Er du okay nu? Yep. Vi kan godt være bedste venner, selvom vi kan lide forskellige ting. Rigtigt. Hvad er det for en leg? Det er bare den mest spændende nye leg i verden. Rev og Morten præsenterer... Bladhop! Må vi være med? Alle må være med. Og man har ikke brug for en marker. Nej, se. Man skal hoppe ind i midten. Hey, det ville være sværere, hvis man hinkede. Ja, fed idé, kanin. Okay, så man hinker altså ind i midten. Og så samler man en sten op og lægger den på hovedet. Sådan. Må jeg godt være stenen? Okay, snegl. Altså, man skal hænge ind i midten, uden at røre ved nogen af bladene. Og så lægger man snegl på hovedet og hænger tilbage, uden at tabe ham. Fedt! Morten og det uhyggelige ur. Sove her i nat, eller flytte ind? Bare sove her, tante S. Altså, Henriettes sengetid er 7:30, når hun har været i bad. Og vil du sørge for, at de også begge vasker sig under skjoldene? Far! Nej, har vi husket Søren? Morten kan ikke sove uden ham. Mor, jeg kan godt sove uden Søren nu. Jeg tog ham med for Henriettes skyld. Søren! Se der, Morten har totalt styr på det. Vi klarer os. Smut bare, storebror. Og nyd Solvejs bryllup. Jeg har telefonnummeret til jeres hotel. Bare rolig. Mange tak. Farvel, Morten. Mua. Farvel, skatter. Mua. Farvel, skipper. Farvel, Henriette. Sørg nu for, at jeres tante ikke laver ulykker. Okay. Farvel og tak for børnepasningen. Mor er godt. Farvel. Farvel. Gid han ville holde op med at sige børnepasning. Far, glemmer jeg ikke et lille barn mere. Velkommen i klubben. Jeg vil stadig være den lille søster, når jeg bliver 102. Okay, hvad skal vi lave nu? Hvad med noget fingermaling? Ja! Yeah. Skal vi absolut lave småbørneting? Kan vi gøre den voksne ting, du havde tænkt dig? Søster? Faktisk havde jeg tænkt mig at male med fingermaling. Okay, men I kan hjælpe mig med at aflevere et par biblioteksbøger. Okay. Ja, kom så. Kalder du det her et par biblioteksbøger? Hej. Det er godt, du er blevet så stor stum, for jeg havde aldrig kunne bære de her bøger helt alene. Du, Morten, hvad med at finde en bog til Henriette? Og finde noget til dig selv også. Okay. Hvad synes du om den her, Henriette? Mariehøna. Ja. Hey. Sigvalds skildpadde og det mystiske ur. Hvad mystisk er der mon ved det ur? Goddag, Morten og Henriette. Hvordan går det med jer? Hej, fru Gårds. Vi har det godt, tak. Dumille. Hvordan er den havnet der? Den skal stå i afdelingen for store børn. For store børn? Virkelig? Måske skal du spørge din tante, om det er en god bog for dig, det der. Nej, det går nok. Hun sagde, vi måtte tage, hvad vi havde lyst til. Kom, Henriette. Lad os give dem til tante S. Og sådan gik det til, at lille Marie Høne fandt de forsvundne prikker. Slut. Prut. Læs den en gang til. Hun har læst den 3 gange. Morten har helt ret, lille skat. Og nu skal du sove. Okay. Godnat. Sov godt og drøm sødt om Mariehøns. Godnat. Hey, du skal ikke læse for længe, vel? Godnat, Morten. Okay, godnat, tante S. Henriette, også læse? Vil du læse den her? Ja. Jeg ved ikke rigtigt. Den bog er for store børn. Jeg er stor. Kom nu, kom nu, kom nu. Okay, okay. Du vil også være blive ret stor. Sigvald Skildpadde troede, at han kendte alle lyde, der var i huset. Han vidste, at hans dør pep. Og at trappen knirkede. Men så en nat stod han op for at få en tår vand. Og så hørte han en lyd.
han aldrig havde hørt før. Det ur har ikke gået i mange år. Det er en portal. Hvor må den føre hen? Så, bare rolig, Henriette. Det er bare en historie. Vi må hellere læse den færdig i dagslyset. Godnat, Henriette. Drøm sødt. Okay, hvem vil have flere tantes supervafler? Mig! Er mine vafler så dårlige? Åh, nej! Hvad er der galt, Henriette? Mit ur! Hey! Du er da ikke bange for mit gamle Bornholmer-ur, er du? Jo. Åh, hvorfor er du det, skat? Sivald skildpadde og det mystiske ur. Jeg læste lidt af den bog for hende i går aftes. Hun tror, at dit ur er ligesom det uhyggelige ur i bogen. Jeg synes også, det ser uhyggeligt ud. Så hvordan er det ikke for lille Henriette? Jeg er ked af det. Jeg troede ikke, den var så uhyggelig. Hun ville selv høre den. Åh. Du vil gerne gøre alle de ting, som Morten gør, ikke sandt? Jo. Men selvom hun gerne vil noget, er hun ikke nødvendigvis parat til det. Ved I hvad? Jeg kan faktisk huske, at der skete noget lignende for mig, da jeg var lille. Min storebror havde fortalt en uhyggelig godnat-historie, og jeg havde mareridt i en hel uge. Åh, hvor havde han det skidt med det. Din storebror? Mener du min far? Lige netop. Han var lige så gammel som dig nu. Hvad gjorde han så? Jo, altså, han læste mig søde historier og krammede mig hver aften, indtil jeg kom over det. Måske kan jeg hjælpe Henriette. Det er min skyld, hun er bange. Og jeg er jo hendes storebror. Må jeg prøve? Okay, men hvad vil du gøre, Stump? Jeg må finde ud af, hvordan jeg beviser, at uret ikke er uhyggeligt. Hey, jeg får en idé. Må jeg bruge nogle af dine instrumenter? Selvfølgelig. Hør, er du okay, skatter? Vil du lege lidt med Morten nu? Ja. Super godt. Det var godt. Jeg vil vaske op nu, men hvis du har brug for hjælp, så sig til, okay? Tak, Tante S. Lad os lave noget fin musik, Henriette. Du ryster tamburinen, så spiller jeg xylofon, okay? Okay. Se, fine lyde. Nu er det din tur. Ryst den. Godt. Hvad med den her lyd? Godt. Okay, lad os lytte til den lyd, uret laver. Det er okay, det er okay. Hør, lyder det ikke fint, Henriette? Nej, luk det. Okay. Lad os prøve noget andet. Hør lige, det er ikke et uhyggeligt ur. Det er et sjovt ur. Det er et juhu-ur. Se. Er du stadig bange, skatter? Ja. Jeg prøvede på at hjælpe, men så blev hun par endnu mere bange. Åh, hvorfor læste jeg ikke bare den Marie Høn-bog igen? Så var hun ikke blevet så bange. Ja, hun kan godt lide den bog. Ja, det kan hun. Og der er ikke noget uhyggeligt ved Marie Høner.
Ved du hvad? Jeg tror, det triste gamle ur skal friskes op. Også mig. Og jeg ved præcis, hvad der skal gøres. Mariehøne-bog. Ja, Mariehøne! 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 Hallo! Hallo? Er der nogen hjemme? Det er mor og far! Hej mor, hej far. Har I haft det sjovt? Ja, det var et vidunderligt bryllup. Men vi savnede jer to. Og hvordan er det gået her? Altså, Henriette blev lidt forskrækket, men hun er okay nu. Og Morten og jeg har rigtig hygget os. Yep, vi har givet mit gamle ur et nyt udseende. Det var Morten, sig det. Henriette, hjælp! Og vi har lavet en hylde til de bøger, vi skal læse sammen. Ikke også, Henriette? Henriette? Juhu!